Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag rydder vi, fordi det er så lang tid, vi har lavet en video. Eller det er det ikke, når vi lægger dem op, men vi har simpelthen en gang med at reagere lige nu. Så hvorfor er det sådan? Jeg kigger ind i kameraet, men mine øjne gør ikke. Men så er det, at vi skal ride Julie. Hun er lige pis. Og vi skal ride på Julie skal ride på Sige, og det her det er mit seletøj, hun har lånt. Så skal jeg ride på Coco. Det er min nye hest, jeg har fået i... Jeg har fået i julegave. Jeg er så glad for hende. Og så har jeg fået putten i julegave. Og jeg har faktisk fået 2 af dem. Men den ene gav jeg til Julie. Den stikker jeg på. Og så fik jeg den her dækken og et par falt guldrødder. Og en roset. Og nu kommer Julie. Julie, hun har GoPro, og jeg har telefon. Det er sådan meget smart. Coco. Jeg skal ikke lige tænke på, at jeg har sådan vildt. Men ja, vi skal springe. Tilbage. Jeg kommer lige til at stoppe videoen. Men så rider jeg sgu igen. Og mig og Julie, vi kommer til at skifte med GoPro og telefon. Sværest er nok telefon. Og det her det er Coco, og hun er en springhest. Det er lidt svært med telefonen, når du både skal holde tollerne og pinden. Jeg holder bare sådan, at du kan se det. Du kan se det. Og det er dit hestis bestis allerede, selvom. Se, der er måne. Sådan. Det er meget irriterende, sådan, at der kommer biler, sådan, og det er de her. Men vi har fået sådan nogle bakker op, så de kan kigge ind. Og det er meget dejligt. Det er svært at klappe hende. Jeg kan ikke klappe hende. Men hun ved, at hvis jeg er dygtig, så er det godt nok. Telefon, fordi det er pisse svært. Hov. Sådan der. Så jeg kan ikke lige holde den mere. Men nu kan jeg i hvert fald se, at det griber inde. Men mindre vi røde derover. Vi kommer nogle gange til at stoppe den. Nu er det mig, der har telefonen. Jeg tænker bare lige, at de kommer med mig, imens jeg traver lidt. Og det kan godt være, at den her kommer til at være lidt lang. Så. Men ja. Så nu vender jeg lidt om, hvis jeg kan med den. Og jeg har Sige her. Og bare lige, jeg har sådan nogle mørke sko på, ikke også? Det er ridestøvler, men de er bare ret nye, så de lyder sådan lidt what the hell. Men de passer mig okay. Jeg synes også, det lyder lidt okay. Det lyder lidt som en hest. Ikke så meget, men sådan lidt. Skal vi lave skot igen her? Jamen, ja, jeg traver bare lige lidt. Ja, den er gået ud. Nej, den er ikke gået ud. Kun hvis den sagde dit. Det er jo bare det der, jeg sagde. Den Vi skal jo den der vej. Vi skal jo den der vej. Ja. Ja, der er jo vores juletræ. Nu sætter jeg der, fordi at det er lidt hårdt at styre, når det er sådan. Det er dejligt. Det er godt prøve, det er sådan
At man ikke høster at holde det og sådan noget. Nu er det højt. Jeg rider bare lige her i men jeg skridter bare lige. Du kan bare blive lokalt. Så lukke en stor bagfart. Så tænker jeg, at jeg kan stille en anden vinkel. Nu er det her sted, ikke også? Og det er bare lys, og man kan se vildt meget egentlig. Du må godt være med til at ride. Du kan bare ride med dine ben eller hente din tennis. Ja, det kan jeg godt. Er det ikke godt så, det der? Så er vi Coco, så kan I komme ind og hente din kæphest. Kom her, Nana. Vil du gerne sige hej? Nana, vil du ride på Coco, indtil jeg kommer? Det er min lille søster. Bare sæt dig på hende, og så kan vi med det godt ride på hende. Hvordan rider man på hende? Du går bare, eller sådan skrider her. Så er det en sover. Ja, nu rider Nana. Wow. Nu rider Nana på Coco. Nej. Jo, Coco. Hedder den ikke Coco, Nana? Jo, Coco. Ja, jeg er bare lige sådan lidt videre. Så. Men nu skrider jeg sådan. Og bare lige min lille søster. Hun elsker også virkelig meget. Og ved hun gør faktisk det godt. Når hun skal lukke, ikke også? Så går hun også det der. Gudun. Prøv at vise det til dem. Ja. Du går til at ride, Nana. Jeg vil lige være fælde med hesten. Det var sgu da ikke så godt. Nu tager jeg den her side. Må du være for det? Nana der. Så kommer vi sol til dem. Hun her hedder Sol. Hun er god til at ride. Man kan lige se hende. Det her det er Sol. Og hun skifter meget tit navn. Og hun er god til at ride på en her. Nana, prøv lige at lade være med at stå meget på kameraet nu. Nana, er den dressur eller springhest? Det er et dejligt her. Der var faktisk dig i dag. Det her, der er ikke noget bad på i dag. Er du på bane? Okay. Ja, du skal lige se hende. Vil du se en pizza til hende? Ja, nemlig. Prøv at se hendes farve. Hendes farve. Så kan jeg lave sådan her trøje, ikke også? Så kan jeg lave sådan her trøje. Jeg så er virkelig glad for hendes nye udstyr. Ja. Altså,